Yes, så kom jeg i bad og blev barberet. Så det skal jeg altså gøre mindst 2 gange om ugen, også selv i morgen. Hvis jeg sidder en lang dag i en varm lejlighed, så lige hoppe i bad. Så jeg er ved at fylde den der harddisk, skal ved at være fyldt. Den der med 5.000 gigabyte på. Så det er altså ikke så godt. Koster altså 900 kroner. Det er jo lidt ked af, og jeg skal bruge mine penge på det. Jeg lige købt sådan en til over 500 kroner. Jeg har jo fået de der 6.000 kroner i varmepenge. Men jeg var lidt ked af, at jeg skal bruge 900 kroner nu. Men jeg faktisk skal tænke, det er billigst at købe dem på 4.000 gigabyte eller 5.000. Det der er lidt billigere per gigabyte, det er de der på 5.000. Men der er ikke så meget forskel på dem på 4 og 5. Så men nu jeg er kommet i bad. Der er så 36.000 videoer på Mongo TV, så det er jo helt vildt, ja. Så kommer nok også op på 37.000 en gang. Men det er fordi, jeg render rundt, døgnet rundt, spærret inde i sådan en lejlighed her. Altså for mig at lave 10-15 videoer, føles jo ikke mange videoer som mig, at lave 10-15 videoer i løbet af en lang dag. Fra klokken 9 morgen til midnat. Virker ikke. Nogle af videoerne er jo mange på en gang, jo. Altså hvis jeg lige ligger og læser noget, der tager 2 timer, jo, så er det så lige 7 videoer eller sådan. Så laver jeg lige en morgenvideo og lidt og spiser og sådan noget. Så for mig virker det jo ikke så mange videoer, men 15 videoer om dagen, det er jo så næsten 500 videoer om måneden, jo. Så. Altså, min YouTube-kanal handler ikke om noget specielt. Mange af de ting, jeg kunne have lyst til at gøre, jeg har ikke penge til det. Jeg har ikke penge til at rejse, jeg har ikke penge til lækker gamer computer og sådan noget. Ikke lige nu og sådan noget. Jeg skal stadig gå og afdrage på alt det der gæld. Måske mange, måske resten af mit liv. Det er ikke sikkert, at jeg nogensinde jeg kommer ud af det gæld. Men nu har jeg været bader og sådan noget. Så jeg prøver at fortsætte mit liv så lang tid som muligt, uden at hele mit liv falder helt sammen, og jeg fuldkommen går i hundene og sådan noget.